Hvad så der alle sammen? Det er nu vi her, og jeg er klar med endnu en video, og denne gang spiller vi altså med en random teammate. Det er random teammate udfordring. Jeg ved ikke lige om det er sådan en officiel udfordring, men det er det i hvert fald nu, fordi at jeg laver den, så må det være godt nok. Vi spiller med en random teammate, og vi ved simpelthen ikke noget om ham, og vi ved heller ikke hvordan det her det kommer til at gå på nogen som helst tænkelig måde. Men det får vi altså se. Vi skal spille som et hold med ham her, eller vi skal i hvert fald være på samme hold med ham, og jeg er allerede færdig. Det var rimelig dumt, jeg tog hoppet der. Det var ikke særlig smart. Noget der heller ikke er særlig smart, det er de her, de ryger ned nu. Ham der han er ude, og jeg blev smækket bagfra. Det bliver nok meget sådan det kommer til at være. Jeg prøver at lade være med at klippe i det, fordi jeg vil gerne se sådan, det er lidt et eksperiment, hvordan det går. Og jeg synes det kunne være rigtig sjovt, hvis I også gjorde det derude, jeg som optager. Det kunne være sjovt at se hvordan I klarer det med en random teammate, fordi når jeg spiller med grip, så går det normalt meget godt. Når jeg spiller alene, så går det sådan okay. Nu spiller jeg så alene, fordi min teammate han loggede ud. Det er jo super fed start. Men når jeg spiller alene sammen med andre random teammates, så ved jeg sgu ikke lige hvordan det går. Det må jeg indrømme. Det kan vise sig at være meget sværere end man lige tror. Men jeg tror faktisk også det bliver svært, så det kan jeg ikke engang sige. Jeg tror det bliver møghamrende svært. I hvert fald, jeg spiller med det her kit her. Det er speedster kit. Jeg ved ikke, hvad hedder det? Hedder det bare rusher kittet eller sådan noget? I don't know. Man kan i hvert fald løbe meget hurtigt med det. Og ham der, han skulle lige været lidt mere ude, så kunne jeg puffet ham hele vejen ud over kanten. Det kan jeg dog ikke nu. Jeg har en power 3 bue. Det burde være nok, hvis jeg lige får et par hits ind. Han har ikke meget HP tilbage. Det ville være synd at sige. Kan vi lige få ramt dem her? Vi får i hvert fald ramt en af dem. Sådan der, jeg får et kill. Jeg får simpelthen en kill. Kan jeg få et mere? Det vil sådan set ikke kræve så meget andet, end jeg bare lige ramte over der. Okay, ham der han skal ud. Ham der, han ryger ud. Og hans mate er godt slidt over, må man sige. Han går lige ind i min pil, og der dør han også. Bummelum, 3 kills, inden jeg kommer ud af spawn. Halløj. Ikke? Sådan det. Så er vi ligesom i gang her. Bum bum. Det kan jeg godt lide. Det kan I nok også godt høre på mig. Det synes jeg var rigtig fedt. Jeg mangler dog stadig chestplate, men jeg tror dog, at vi har en rimelig fin chance nu. Hvis de har nogle levels, det har de. Fordi så vil jeg da helt klart lave nogle protection bukser. Tror jeg er bedre end sharpness svær. Og selvom det vil være rimelig klodst at have sådan et. Bare lige for en sikkerheds skyld. Tror jeg lige vi slår de her to sammen. Så hvis vi skulle. Det er jo lige meget med sharpness. Hvis jeg bare kan få et. Så nemt her. Ja tak. Kan jeg få to også? Det kan jeg da. Og sådan der bummelum. Skal vi lige hurtigt have nogle flere levels her. Det ville være rigtig, rigtig ærgerligt, hvis der var nogen, der kom over 2 minutter. Det var så et rigtig ærgerligt enchant. Det var et rigtig ærgerligt enchant igen. Det var super nederen. Nå, jamen det var nogle rigtig dårlige enchants, vi fik der. Så det klager jeg over. Det gør jeg sgu. Men lad os lige drikke sådan en her. Og jeg kan se, der er fight ind i midten. Og jeg har selvfølgelig ikke mit strength mere. Men, jeg skal lige hurtigt tjekke. Ja, det er det. Jeg har selvfølgelig ikke mit strength mere. Men til gengæld er de måske low, dem der er herinde. Det er jo det jeg håber på i hvert fald. Det var nogle rimelig vilde kills jeg fik. Må man sige, okay, det er de ikke. De er ikke low. Ham det han er. Så hvis vi kan gå imod ham. Oh shit. Please. Åh, no. Og fyr en kylling ud, mand. Gå væk med dig, gå væk med dig. Ud med dig, kan jeg få det ud? Det kunne jeg ikke. Åh, jeg var sidste hold. Fy for faren, jeg fik 3 kills. Jeg havde ikke noget chestplate. Det synes jeg selv er rimelig godt klaret. Men vi rød simpelthen ind i en ny bane. Man plejer sgu da rydde i lobbyen. Det gjorde jeg ikke. Jeg rød ind i en ny bane. Det er nok fordi der gik for lang tid. Nå, det er nok når man vinder, at man så bare rydder i lobbyen. Ja. Lige meget. Vi vandt i hvert fald ikke. Og det er det vi gerne vil. Og nu spiller jeg troede der stod Seppi Daddy. Men der står Seppi Dog. Seppi Dog. Det er Daugen vi spiller med her. Daugen 05. Simpelthen. Det må være hans lillebror eller sådan noget, jeg aldrig har hørt om. Lad os prøve at se, om vi ikke lige kan få noget godt her. Ham her, han har altså gear i forvejen, så der er ingen grund til, at han får særlig meget af det her i hvert fald. Det beholder vi selv med. Men hvis du har nogle levels, så vil det være lækkert. Delte du den med mig? Det tror jeg, du gjorde. Det gjorde du. Du faldt også i void, så det var rigtig godt, at jeg ikke tillod dig at få mere, end det du fik. Men jeg får stadig ikke noget chestplate. Det gider spillet simpelthen ikke at give mig noget af. Jeg skal have et af killsene her. Gerne det første der. Du røg ud der. Hej hej. Og du, jeg skal op for satan. Jeg skal så meget op her, fordi jeg skal have ham herop. Oh shit, oh shit. Hvordan får jeg ramt ham til at starte med? Sådan der, bum. Op her, op lige og lige at få luften herop, bum. Få sværet ned, sådan der. Og så har vi altså ham her. Han skal bare lige ud. Det kommer han så ikke. Det gør det, at lige kaster sådan en her opad. Rammer han forhåbentlig en af dem. Gjorde den også. Men det rammer også mig. Eller de rammer mig. Jeg skulle have stået der på hjørnet og slået dem ud. Det er møghamrende svært at spille det her. Så hvis jeg ikke vinder i dag, så håber jeg, at I godtager det. Fordi ja, det er som sagt rimelig voldsomt. Det er ret svært. Lad os se, hvad for et kit vil være godt til det her. Det vil ikke være godt. Det vil nok være meget godt til det her. Sharpness 2. Og så en hjelm. Det tror jeg er meget godt til det her. I må lige undskylde. Har lige lidt Tourette-flip i øjeblikket. Det er ikke så godt. Mere end normalt. Jeg ved ikke lige, hvad det skyldes. Sådan det. I må også undskylde, der ikke har været thumbnail på videoerne, lige når de er blevet uploadet her på det seneste. Det er jeg ked af, men sådan har det altså lige måtte være. Oh shit! Okay, røg ham derud? Jeg tror, jeg fik en. Jeg fik en, og hvad med ham den anden? Min mate fik ham den anden. Stærkt. Jamen, så kan vi jo lige så godt bare gå over på deres ø. Så skal jeg nok tage deres loot, mate. Hvis du bare tager det derovre, så tager jeg det her. Det er helt fint. Hvorfor gider den ikke? Jeg skal trykke på de der ting 1000 gange, før jeg får det. Jeg fatter ikke en bjælle. Nå. Hernede var der noget gear. Igen, jeg trykker på nogle ting, og jeg får det ikke rigtigt. Jeg synes, det er irriterende. Det synes jeg altså. Den behøver vi ikke at tage af. Bum. Bum. Jeg tror, jeg har fået en meget god mate her. Han har i hvert fald allerede fået et kill. Hvilket jo selvfølgelig er meget godt. Det må man sige. Bedre end nogle af de andre, vi har været sammen med og præsteret. Nej, det er lidt lort. Jeg skal ikke være der. Okay. Ja, dø med dig. Og så hopper jeg herned. Fordi at, hvis jeg står her, så kan jeg bedre slå ham, end han kan slå mig. Og så vinder jeg den duel. Og jeg har simpelthen mange af de her hjelme her nu. Og mange af de svære også. Det giver også meget god mening, at jeg har flere af de svære, hvis jeg har flere af de andre der. Fordi det får man samlet i kittet. Og hun ved ikke, hvad der rammer hende, og jeg kan ikke ramme. Så misser jeg, så fumler jeg simpelthen bare rundt med de buer der. Fik jeg en ud der? Eller var det min mate? Jeg tror, min mate fik en ud. Jeg tror, vi er et voldsomt godt hold. Og det er vi simpelthen, fordi at vi går hver vores vej. Sådan der. Du dør i hvert fald lige om lidt, tror jeg. Tør jeg godt. Og skyde på. Skyde i hvert fald på dig. Jeg kan ikke ramme. Det er noget lort. Sådan der. Du er med dig. Og det der, det er ikke min mate. Så du kan godt give problemer. Det har jeg ikke lyst til, at du skal gøre. Sådan der. Ram igen. Kan jeg ramme på gang mere, så vil det være lækkert. Det kunne jeg ikke. Chestplate, det er ikke noget, vi bruger. Eller, det er noget, vi bruger i den her omgang. Men hvad hedder det? Det jeg ikke bruger. Hvad hedder det? Det hedder... Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg ville sige. Fanden var det? Er det min mate? Det er min mate. Vi har ham simpelthen for to fronter. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Det var pisse irriterende. Sådan der, jeg byggede op, og det må han gerne høre. Sådan her. Skal vi lige gøre... Sådan her. Så gør vi sådan her, og så tror jeg altså, vi løber lige så snart vi har chancen. Spørgsmålet er bare, hvornår vi har chancen. Går lige ud, får et skud på ham, tror jeg. Kan jeg ramme ham herfra? Rammer den sådan der, hvis den sidder i hjørnet? Det gør den ikke. Jeg tror, jeg gør noget andet. Der er meget lag. Der er super meget lag. Det er røvnederen. Du skal ikke få mig ud. Så bliver jeg tosset. Hvis min mate han ikke vinder, ikke? Så bliver jeg sur, fordi ham der han står altså og fedtspiller den. You can do this, mate. You can do this. Please tag ham ud. Come on. Come on. Vind lige. Jeg går ikke ud, fordi hvis jeg vinder den her, så er den altså klar missionen. Og jeg gik altså ud her, fordi at ham der... Ja. Yeah. Så går det derover. Mate, han er low. Min mate sejler. Min mate sejler, han har voldgodt gear og armor, og ham der, han har intet HP. Og han står bare og laver ingenting. Build a wall. Du har ender pearls. Kom i gang. You got ender pearls, mate. Han er low, og du har ender pearls. Kom derover. Stik af. Hallo. Ender Pearl For fuck's sake, mand. Kom derover. Ender Pearl. Nu ender pearler du. Okay, mit mate, han er simpelthen det, man kalder ikke en stærk spiller. Jeg ved ikke, hvad han laver. Jamen, det er heller ikke pænt at sige. Men han er der. Lige nu, der fumler han. Han fumler. Han kan koste sejren. For ham den anden, han er blevet voldgodt gearet op imens. Imens min mate, han bare stod og fumlede, altså. Fumlefinger. Fumlefinger Hansen. Nu er han fuld liv. Han er færdig. Min mate er færdig. Hvis han når at komme derover, så er han færdig. Men jeg tror ikke, han har enderpearls, ham den anden. Så hvis min mate, han bare er smart, så enderpearlerne om bag ham. I stedet for bare at stå der, og han rammer ikke noget. Og ham den anden, han står bare stille. Han står bare og collector arrows. Hvad er det, der sker? Altså, hvad er det? Hvad er det, min mate laver? Jeg gik i kamp. Jeg kunne ikke stå der for evigt. Det havde nok været smart, hvis jeg angreb samtidig, men jeg kan ikke rigtig kommunikere med ham. Jo, jeg kan skrive til ham. Kom nu. Kom on. Ender Pearl. Han har Ender Pearl i hånden. Han har en Ender Pearl i hånden. Nu bruger du den. Ej. Okay. Okay, flot. Flot, mate. Så løber du derind nu. Nu løber du derind. Så tager du den kamp op. Sådan der. Mens han er inde i sit inventory. Det der, det vinder han ikke. Min mate vinder ikke. Han står bare og brænder. Ej, okay. Det er til grin. Det er til grin, at okay. Fy for helvede. Det var ikke særlig godt. Det var ikke så godt af min mate, det der. Jeg skulle selvfølgelig heller ikke have været død, kan man sige. Men jeg døde, fordi jeg ikke ville stå og fedtspille den. Og jeg var tæt på at få ham. Hvis han bare havde angrebet, da han havde 9 HP. Han kan kigge i chatten og se, hvor meget HP han har. Han kan kigge ned. Okay, det er irriterende at være inde i sådan en slimebur her. Det var da møghamrende nederen. Han kan kigge ind i... han kan kigge i chatten også og kigge. Det er da helt vildt. Han havde alle muligheder for at se, hvor meget HP ham den anden han havde. Og han tjekker ikke. Eller, det kan godt være, han gjorde. Men han gjorde i hvert fald ikke noget ved det, da han så fandt ud af, hvor meget han havde. Hvis han overhovedet fandt ud af det. Det var meget, meget, meget frustrerende. Det var simpelthen irriterende at se på. Sådan det. Kan vi gøre så meget ved. Vi har Ender Pearls. Det er dejligt. Det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide der, hvor jeg kommer fra. Der kan man godt lide Ender Pearls. Og de der, de skal lige dø engang. Det kan godt være, jeg dør. Det kan godt være ham der, han dør. Det kan godt være, jeg dør. Det kan faktisk rigtig godt tænke, at jeg dør. Shit. Der. Boom. Over med mig. Og Golden Apples. Ja, dejligt. Og du skal lige dø. Det rammer jeg så ikke. Det er en slatten bue og pil, jeg ejer. Er du sindssyg, mand? Og hans mate. Kan jeg ramme ham? Det er ikke hans mate. Det er slet ikke hans mate. Det er faktisk, jeg skød efter min mate. Det er klart, jeg ikke rammer noget. Det er klart, jeg ikke rammer noget. Jeg skal ikke skyde efter dem, der er grønne. Kan jeg gøre noget smart her? Den ryger over dem. Lige fumler den lige lidt. Ryger over igen. Det ser han ikke noget af. Sådan der, så kører jeg over. Har spildt en masse enderpearls på og laver ingenting. Fedt og rundt. Fedt og rundt simpelthen. Shit. Min mate har også... shit, mand. Har vi fået ham? Stærkt, mate. Stærkt. Min mate er god. Den her gang. Ololo. Gear. For helvande. Gear. Mate, gear. Kan du lide gear? Kan du give gear? Jeg kan ikke rende rundt med det her. Jeg er fuldstændig nøgen. Fuldstændig er ikke ordet. Men tæt på. Tæt på fuldstændig. Kan man give gear? Kan du give gear, kan du? Kan du give noget gear, kan du? Sådan der. Lad mig samle noget sammen. Tak, mate. Jeg tror, min mate han er sød. Lad mig nu! Jeg skal dø! Jeg dø! Okay, jeg følger min mate nu. Kom så, mate. Den klarer han ikke, den der. Den klarer han ikke. Han poisoner simpelthen sig selv, tror jeg. Det er det, han gør. Nej, det gør han ikke. Han poisoner en anden. Jeg bliver poisoned i spectator mode. Hvorfor er det ikke mig, der får de her sidste fights her? Men jeg tror altså, jeg har en mate her, der er rimelig godt styr på det, må jeg sige. Det sagde jeg for hurtigt. Det sagde jeg for hurtigt. Så løber han ud over kanten. Så løber han ud over kanten. Det er anden gang, jeg blev nummer 2. Nej. Jeg ved ikke, hvordan jeg døde før. Jeg skulle nok have poppet en af de der regen, der jeg så, jeg havde. Men jeg kan rigtig godt lide det her map. Det er nok et af mine yndlings lige for tiden. Men jeg skulle så meget poppet en regen, da jeg så, jeg havde den. Men skulle have vundet det der. Skulle have vundet det her sammen med ham der. Vi havde en god chance. Vi var gode. Vi fik nogle kills hver især. Jeg tror, jeg fik 2 kills, tror jeg. Eller et. Det kan godt være, jeg kun fik et. Men jeg fik i hvert fald, et kill. Mindst. Minimum. Minimum. Samme da han går herned, så kender han mig ikke ret. Ham jeg spiller med. Nej, det er også godt. Han tager den øverste chest, så går man også ind i midten. Det er nemlig rigtigt. Han har fat i noget, ham der. Jeg tager lige pilene ned på hotbaren, så der kan se, hvor mange jeg er tilbage. Und min mate er løbet. Der, han er ikke til at redde. Det er sådan det, man kalder lettere psykopatisk. At man bare rusher midten. Helt alene i... i duo, eller i, hvad hedder sådan noget, team mode. Det er sådan rimelig usmart. Jamen der, han kan få den, kan han. Der, bum, en gang mere. Okay, der skal lige et par gange mere til. Og jeg lægger, så jeg rammer nok ikke. Jo, det gør jeg så. Det gør jeg sgu, men han rammer også mig. Okay, det var super dårligt. Der er en grund til at blive hængende her, for at se, hvordan han maten, han, ja, for at se, hvordan maten, han klarer det. Det tror jeg ikke, vi behøver, faktisk, overhovedet. Det er ikke så godt. Jeg ved sgu ikke lige, vi bliver næsten nødt til at spille, til vi vinder en. Vi har faktisk haft nogle rigtig gode spil, men det er bare lidt ærgerligt, at vi ikke har vundet et eneste endnu. Og jeg bliver så ved med at tage det her scout-kit her, for jeg tror, det er det, det hedder scout. Det er ikke speedster eller speed eller noget, det er scout. Og det gør jeg simpelthen, fordi at, jeg er overbevist om, at det kan føre mig til sejren på et eller andet tidspunkt. Det skal det. Det skal føre mig til sejren. Han kan ikke finde kisterne. Ellers så vil han bare ikke, tage dem. Måske er han bare en teammate, der bare ikke kan lide at tage kister. Han kan godt lide at tage kister. Han har taget en kiste. Lad os lige gøre sådan her. Sådan her får vi det begge to, mate. Bummelum. Der er allerede en, der faldt ned der. Bummelum. Og... hvor er... hallo? Skal vi bygge den her eller hvad? Skal vi bygge den bro? Skal vi bygge en bro? Åh, ham der. Åh. Mate! Hvor er han henne? Der er han. Min mate. Jeg hjælper min mate. Jeg er en god mate. Sådan der. Giv mig noget. Hallo? Mate? Gear. Der, mate. Sindssygt. Vi er et hold, mand. We are motherfucking team. Så løber du lige med et godt sværd der. Det synes jeg ikke er helt fair. Okay, det er i orden. Okay, nu har han bare lige lavet vejen rigtig svær for mig. Men jeg timer jo hoppene. Det er jo det, jeg gør. I do that for a living. Han cleaner bare. Han er fuldstændig syg. Han er sindssyg om der. Jeg bliver carried. Det gør jeg. Det indrømmer jeg. Han er vild. Han er en vildbasse. Nu kan jeg godt lide ham her. Sådan der sharpness besværet. Bummelum. Er der noget af den her? Vi kan lige spawne nogle monsters. Skal vi lige spawne nogle monsters? Han er vanvittig ham der. Jeg har fået nogle sindssyge teammates faktisk. Også nogen der har... når det virkelig gælder, så har de fumlet lidt, må man sige. De har fumblet. Men udover det har de været meget gode. Ham der, han får altså lige et par durk lige i panden. Jeg har ikke lyst til at stå lige her på kanten, fordi så kan jeg nemlig bare blive skubbet ud. Ham der, han cleaner bare op. Jeg får bare assist på assist på assist. Det er sindssygt, det der. Okay, jeg har brug for en hjelm. Jeg har brug for noget hovedbeskyttelse. Sådan der. Jeg er fuld diamond. Det er han ikke. Han er fuldstændig ligeglad. Det har han ikke brug for. Han er sindssyg. Han er vanvittig. Han er faktisk vild. Det er ham der så også, kan jeg se. Han har godt gear. Men der har vi ham altså sammen, tror jeg. Ja, han bliver i hvert fald skubbet ud der. Bum. Får vi det kæde? Hvem får det kæde? Det gjorde han også. Han er fuldstændig sindssyg. Jeg får en nu her. Med mindre at han greb fat i et eller andet. Han greb fat i vandet. Det skal han ikke have lov til. Vi ses, mate. Stopper vandet. Så får jeg et kill. Og så passer det nok meget godt med, at lige så snart det kill der, det er done. Så har jeg fået... hvad hedder sådan noget? Jeg har fået strength. Okay, jeg får ikke nogen kills. Ham dernede, han er død. He dead. He dead. Skal vi lige prøve at skyde efter ham? Se om vi kan ramme ham. Det ville være sindssygt. Vi vinder! Jeg får det sidste kill, ikke? Jeg skal se, om jeg fik det sidste kill. Jeg tror, jeg fik det sidste kill. Jeg burde få det sidste kill i hvert fald, for det var mig, der skubbede ham derud. Vi vinder, men det vil jeg altså ikke lige slutte på. Jeg kan faktisk rigtig godt lide at spille team mode. Det kan jeg varmt anbefale. Hvis I bare sidder derude og spiller solo, når I er alene. Det behøver I altså ikke. I kan sagtens gå ind og spille team mode. Og vi spiller altså det her sindssygt fede map. Endnu en gang. Jeg tror måske det her det bliver sidste spil. Jeg finder lige ud af det. Jeg kommer igen en anden på, hvor lang tid. Hvor lang tid det lige er gået, jeg har ikke styr på det. Jeg kommer til at lukke programmet ned, hvor jeg kan se, hvor lang tid der er gået. Det er ikke så smart. Det er faktisk rigtig trist. Så ved jeg ikke, hvor lang tid jeg har optaget. Men sådan er det. Lige nu, der kører det sgu også meget godt, så det kan være lidt lige meget. Jeg vil helst gerne slutte af på en sejr. Så lad os se om vi kan det. Jeg har fået rigtig dårlig gear. Lad os bare sige at sko det er nok. Det er det så bare ikke, men overhovedet. Vi har fået meget dårlig gear her på vores hold. Vi er dårlig gearholdet. Er du sindssyg, mand? Vi er ikke så skarpe til at få gear måske. Okay, det var voldsomt placeret, synes jeg. Vi tager de her op her. Bum, gave, bang, bang. Jeg vil ikke hoppe. Okay, det gjorde du. Du satsede 100% på at få den kiste der. Det koster dig nok livet. Der er du lidt nær i, synes jeg. Gør sådan noget. Det er ikke helt holderen, vel? Prøv at tage sit eget liv for at forbedre våben. Eller for at forbedre ting end den anden. Åh, shit, mand! Det var ikke det, jeg havde håbet på. Det må jeg lige indrømme. Sådan her. Dø med dig. Okay, det gør jeg ikke der. Okay. Jeg kaster lige en health potion op til dem. Ja, den sluttede vi så ikke lige af på. Det var ikke helt optimalt. Og der havde jeg også lige et kort øjeblik, hvor jeg var meget koncentreret. Jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle, så der sad jeg vist lidt i stillhed. Nå, sådan er det. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvornår jeg snakkede sidst. Det er seriøst den største frygt, når man laver det her YouTube-halløj. Det er, at man lige har siddet og buffet lidt for sig selv i en god 2-3 minutters tid. Det vil være det mest nederen i hele verden. Og ende med det. Det vil gøre lydsporet en lille smule kedeligt. Lad os lige se, om vi kan få et chestplate her. Det kunne vi ikke. Jeg kunne ikke nappe et chestplate for ham. Men jeg ved ikke, vi havde også en speed potion, som vi åbenbart ikke havde alligevel. Han har fået rimelig gode ting. Det er også lidt fortjent, for jeg har prøvet at stjæle alle tingene fra ham. Og det skal man ikke gøre, så man ikke et hold op. Jeg ved ikke, hvorfor han bygger ind ved siden af mig. Det skal han faktisk lade være med. Det kunne være fuldstændig ligegyldigt. Han skulle hellere holde øje med, at der ikke var nogen, der kommer og tog mig. Der får vi altså et bedre hovedstykke. Hovedbeklædning. En helmet. Og for en masse af de her dejlige tingelinger her. Oh shit. Dø med dig. Ned i void. Jeg var også ved at løbe i void. Okay. Strength. Og det har jeg. Kan jeg hoppe det? Det kunne jeg godt. Men kun fordi at jeg lige gik ud siden sådan der. Dø med dig. Strength and guidance. Jeg har brug for det hele. Ja. Jeg er en fire. Og jeg begyndte bare at sidde og synge Drake på en sådan lidt lidt presset måde. Sang jeg nok. Det gjorde jeg. Lad os lige få poppet den der. Få poppet sådan en her. Und. Ej, vi har god tid på den her. Lad os lige se, er den her taget? Den er taget. Jeg ser der står empty, og så kigger jeg i den alligevel. Det er super smart. Jamen det er, han ved, he knows. Okay, det kan jeg ikke stille noget op mod det der. De er simpelthen for gode, de to. Eller de er for mange. Det er simpelthen det. Ham der, han er. Så er det selvfølgelig den med mest HP, der går forrest. Hvis det bare havde ham den anden, jeg lige kunne få et skud ind på der, så tror jeg havde vundet den. Vi tager et spil her. Det er mange spil siden nu, synes jeg, jeg sagde, at det var sidste spil. Men jeg kan simpelthen ikke lade være lige nu. Jeg synes, det er fedt. Jamen det her, det bliver altså nok det sidste. Kommer igen an på, når jeg lige går ud og tjekker bagefter, hvor lang tid der er gået. Men jeg tror altså, det bliver det sidste. Lad os lige se på det. I'm good aim. Er det du hedder? Er det virkelig det du hedder? Det hedder du. Det er i orden. Det skal man have lov til at hedde. Der er en kiste her. Den havde jeg ikke set. Okay, han er langsom i chesten. Det kan jeg ikke lide. Det er et dårligt tegn. Men til gengæld så ved han godt, at han ikke kan nå at få den anden chest. Så han er ikke helt ved siden af. Okay. Sådan her. Så hopper jeg det sidste stykke. Stærkt. Blokket. Klar. Skrættedyr. Den der. Var der en herinde? Jeg synes jeg hørte en. Synes jeg hører en herinde. Det gør jeg også. Jeg har voldgodt gear jo. Eller det er nok ikke voldgodt. Jeg har gjort gear. Jeg kan bare høre nogen rundt omkring mig hele tiden, mand. Satan. Løb igennem. Sådan der. Ej, jeg kunne ikke sætte den. Jeg ville have placeret den. Jeg ville have placeret lava. Åh, mand. Det skulle jeg heller ikke have gjort. Jeg skulle bare... Jeg havde OP i gear, mand. Åh. Nå. Ved I hvad? Det bliver altså alt for denne her gang. Det er jeg ked af, at vi ikke slutter af med en sejr. Men sådan er det altså. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med. Indtil næste gang, så må det helt fantastisk. Jeg håber, I nød videoen. Hvis I gjorde, så smid den et like. Og subscribe, hvis I allerede har gjort det. Vi er semi-tæt på 30.000. Eller man kan godt sige, at vi er tæt på. Det når jeg nok desværre ikke inden året er omme. Men hvis vi kunne nå den lige på den anden side af 2017, vil det være fedt. Og det må I meget gerne hjælpe mig til. Ved at, ved at subscribe, hvis I allerede har gjort det. Som sagt, I må have det helt fantastisk. Vi ses. Hej hej, wii. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klikke. Klik nu, klik nu.